Her i dag vil jeg snakke om en af de mindre kendte plasttyper, vi har for plast, nemlig teknisk laminat, som er plastik opbygget af forskellige fibre lagt i lag og imprægneret med plastik, som er hærdet. Fibrene kan være glas, bomuld eller papir, og der er typisk to resiner, man bruger, nemlig phenol eller epoxy. Der har en meget lav vægt sammenlignet med f.eks. metal, så der har den halve vægt af aluminium, som er allerede et letvægtsmetal, men har samme trækstyrke i fiberretningen. Udover det så er det godt elektrisk isolerende og har en høj anvendelsestemperatur, helt op til 160-180 grader. Sammenlignet med almindelig plast er det relativt højt. Det er meget til elektrisk isolerende emner, eller emner, som skal sidde i et stærkt magnetisk område, hvor du ikke ønsker at påvirke det magnetiske felt. Der er det godt. Den kemiske industri bruger også en del teknisk laminat, fordi det ikke kan korrigere, når der er kraftig syre eller baser, men du stadig skal bruge noget, der er ret stærkt mekanisk. Udover det, så kan det rent faktisk anvendes ret godt til glidebøsning og leje og tandhjul, eller generelt metalerstatning, hvor den sidder have en ret lav vægt, på grund af noget, der skal bevæge sig meget f.eks. Så kan det være ret godt at bruge stærk, men letvægtsmateriale. Papir anvendes typisk, hvis du kun er interesseret i de elektriske egenskaber. Bomuld er meget til bevægelige dele, som skal være slidstærke og have en relativt høj styrke. Og glasset, det er, hvor du har høj styrke i forhold til det mekaniske i højsædet, og så også høj anvendelsestemperatur. Glaslaminaterne er lidt dyrere end bomuld papir, både i anskaffelse i råvarer, men også i bearbejdning. Hvis du har lyst til at høre mere om teknisk plast eller teknisk laminater, så tag enten fat i mig eller en af mine kolleger. I kan finde os inde på vink.dk.